Her vil jeg præsentere et type messinginstrument, der kaldes en sudrophone. Det er et instrument, der er opfundet af François Sudre, som var instrumentmager. Og den eneste virkelige forskel, der er på dem og alle andre messinginstrumenter, det er den her lille dims, der sidder her. Jeg vil bagefter komme ind på, hvordan den virker. Alligevel er der jo så stor forskel på de to instrumenter her, trods det, at de har samme stemning. Det er noget, Sudre han lavet for at få sine instrumenter til at skille sig ud fra den mere klassiske form, som man også kalder saxhorn. Den her i sig selv, den ser ikke ret meget, men det her instrument er jo i kraft af sin form meget i øjnefaldende. Det her det er ikke en ægte sudrofon lavet af Sudre, det er en kopi, som jeg selv har lavet. Det har en fordel, at man nu endvidere kan bruge den til at spille på. Det er ikke en museumsgenstand, man skal tage særlig hensyn til. Jeg har selv bygget den her op ud fra instrumentet, der meget ligner den her. Det er blandt også bøjet rør og lavet bøjler og ting og sager, og selvfølgelig også fremstillet den her klangventil. Til at lave nogle ting, der skulle jeg bruge den her store hammer. Det er ikke alt det fine mekaniske arbejde. Lad os kigge lidt på den her sudrophone. I den her specielle klangventil ser man et tyndt stykke skind, der er spændt ud over en ramme. Og den virker som det, man kalder en kazoo. Den her klangventil den sidder fastmonteret på et lydstykke. Og man kan tage den her ventil ud for at servicere den. Der er en stilleskrue her, hvor man kan stille og stramt den membran kan være. Sudre er nok klar over, at det her instrument det har en lidt anderledes klang, og den ikke altid kunne bruges. Derfor kan man altså lukke for den her ventil, og så virker det her instrument som et ganske almindeligt horn af samme stemning. Eller man kan sætte den til, og så har den anden der specielle klang. Det var nok Sudres hensigt og få den til at lyde som en saxofon. Om det nu lykkes, det kan vi se i lige om et øjeblik, hvor jeg demonstrerer den her. Nu vil jeg spille en lille melodi på det her instrument. Først starter jeg med den som er almindelig horn, så man kan høre, hvordan den lyder. Og så bagefter sætter jeg den her funktion til. Lad os starte. Jeg spiller den her Drømte mig en drøm i nat og blev blandt andet brugt som pausesignal på Danmarks langbølgesender. Sådan lyder den i natur. Nu prøver vi at lade den spille som sudrofon. Så man kan høre, at der er en markant forskel. Om man kan lide det ene eller det andet, det beror på en selv.